vil jeg starte med at sige, at de klubber, der stemmer for, at der skal kautioneres, som anført under debatten, vil strække hånden op. Kan du tælle jer? Så vil jeg bede de klubber, der stemmer imod en kaution, om at strække hånden op. Der er ingen tvivl om, at der er et flertal for ikke at stemme for en kaution.